Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbasse, min kanal. Velkommen til. Jeg sidder allerede ude i bussen, det ved jeg godt. Jeg synes også, det er godt registreret af dig, at du har observeret det. Det synes jeg er super godt. Fordi min datter var lidt syg i går, dengang jeg kørte hende til toget. Og så tænkte jeg, fordi hun svingede lidt i sygdom i går. Og fejlede hun ingenting, så fejlede hun noget, så fejlede hun ingenting, så fejlede hun noget. Og det ender så med, at hun bliver kørt hjem af en, som er sød at køre hende hjem, og hurra for det. Men da hun så kommer hjem, så fejler hun ikke rigtig noget, så fejler hun noget lidt senere på aftenen. Og jeg tror det er fordi, det er den tid på måneden, hun er begyndt at få mavekramper eller et eller andet stil. Og hun har ikke haft den slags udslag før i hendes menstruationsperiode, mens hun har været nede med mig. Så det er lidt, så ved jeg ikke rigtig, hvad skal jeg sige som far? Skal jeg bare købe den? Og så sige, jo okay, du får lov til at blive hjemme de dage, hvor du har menstruation. Altså, jeg har aldrig set menstruation som sygdom. Jeg har ikke menstruation. Jeg ved ikke, hvad det vil sige. Jeg ved ikke, hvad det siger sig at have menstruation. Så jeg er nok lidt en ond far der. Men normalt så plejer hun jo godt at kan gå i skole, og så lige så ser jeg det som, du kommer ud af mønster, du bliver mærkelig, gider du lade være. Jamen, jeg ved ikke lige, hvad jeg skal stille op her. Jeg har ikke den fjerneste idé, og jeg prøver lige noget nyt lys. Fordi så tænkte jeg, så kom det fra den side, der fra den side, og så med gul lys, og så får vi sollys derudefra, og så gul lys på den side, og sollys på den side, og så vælger jeg den som regel, den side derude, i stedet for det gule lys. Så jeg tænkte, det her, det understøtter bare sollyset. Vi har en del afmeldinger i dag, faktisk, så dem skal vi også lige, jeg skal ikke have styr på dem, jeg skal bare huske at køre udenom dem, i stedet for at sidde og vente på dem, og så sige, nå, det var noget med den eksperiment i dag, dog, fordi så sparer man ikke tid, man sparer ikke minutter i kørselen, man musler bare det ud af. Så er der bølgemist. Godt. Velkommen til bussen. Velkommen ombord. Velkommen til vlog 62. Velkommen til fredag. Velkommen til Gud og være en mand og kvinde. Og hvad der til hører. Lad os komme afsted. Klokken er 6:49 nu. Og jeg har fået lov til at sove længe, men jeg kan ikke sove længe, når jeg får muligheden for det. Hvorfor, det ved jeg faktisk ikke. Og det er faktisk hver gang. Det er hver gang, jeg får muligheden for det. Så det vil sige, at jeg går op, og så kan jeg vække min datter og spørge, hvordan har hun det. Og så finder jeg ud af, at hun har det faktisk dårligt nok til at blive hjemme. Fint. Så går jeg ind, og så prøver at sove, og så ligger jeg og bruger en hel time på at prøve at sove igen. Og det får jeg ikke noget som helst ud af. Så er der bøllemis. Så det er bare træls. Velkommen til. Vi ruller. Godt, vi prøver lige en ny vinkel på lyset her. Nu skal bare se her, lys her. Uppa, under 60, uppa. Den kommer nedefra, så det er sikkert mere uhyggeligt. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal sige, anden jeg er på vej over for at hente. Jeg er på vej over for at hente min pensionist der. Og mens jeg sidder og henter pensionist der, så hører vi lige lidt musikos. Yeah. Det der med at have sådan nogle børn der, ikke? Og så mangle fire på ruten. Du vil tro, det tog kortere tid. Tager kortere tid at køre den? Ja, det er fuldstændig rigtigt. Men det tager lige så lang tid, som det plejer. Fordi de børn, du kommer ud til, hvor du er foran, ender med at trække tiden, fordi at de først plejer at komme ud på det tidspunkt, de plejer at komme ud på. Og der er nogle af dem, de er så firkantede, tror jeg, at de kan ikke, det kan de ikke lave om på. Så derfor så kan det næsten ikke betale sig at forsøge at indhente noget. Så jeg tror, jeg sad og ventede 7 minutter et sted. Fordi at, der er de bare ude 33, sådan er det, de går ud 33. Der er 33, blev der sagt. Okay, så er 33. Jeg tror også, det er det, der står i papirerne, og det er det, forældrene sigter efter derinde. Jeg ved ikke, om det er sådan, det hænger sammen, men man bliver sådan lidt 33 alligevel. Nå, ja, det kan man se. Eller 32, jeg ved det ikke helt, men det er lige der omkring, men lige omkring de 30. Og hvis det er, fordi det passer ind i deres system. Altså, jeg har det selv på samme måde. Jeg er også rimelig systematisk, når jeg står op. Jeg ved, hvis jeg skal barbere mig, så har jeg brug for så lang tid. Og hvis jeg ikke skal barbere mig, så har jeg brug for kortere tid. Så kan jeg næsten sove en halv time mere, eller sådan noget andet. Men så ved jeg så også, når jeg så står op, så skal min datter dele nemlig ikke stå i vejen. Det skal hun bare ikke. Det skal hun stå i vejen. Jeg på vej ud efter pensionister, og så skulle jeg bare lige prøve at sætte lys et nyt sted. Se, hvordan det. Jeg kan ikke se det endnu. Det er jeg godt klar over. Men når jeg kommer hjem og redigerer, så kan jeg se det. Der, ikke også? Men ellers så sad den jo her før. Ikke? Sådan er sådan før. Så ved jeg ikke, hvordan den påvirker skærmen der. Det er en meget vidvinkel, den linser. Det kan godt være, I får alt lyset lige ind i masken. Øj, jeg skal brække mig. Wow. Men min datter, som sagt, hun har... Jeg ved ikke, om sådan noget, det kan svinge så meget. Jeg har jo ikke menstruation, så jeg er svært ved ligesom at sige, det er bare sådan, det er. Det er bare træls. Hold op, det er svært at være far i det her tilfælde. I det her tilfælde er det svært at være far, fordi
du har ingen idé om, hvor ondt det gør. Du har ingen idé om, hvordan det føles. Du har ingen idé om, hvad det udsætter kroppen for. Du må tage pigens ord for gode varer. Men nu er jeg jo så også sådan lidt firkantet, som jeg nævnte tidligere, ikke? Så hvis jeg først har vendt mig til noget, så har jeg vendt mig til noget. Min datter kunne gå i skole på alle de andre menstruationsperioder. Hvorfor kan hun så ikke på den her? Er der noget, hun ikke kan lide i skolen? Eller kan sådan en menstruationsperiode godt udvikle sig til at gøre mere ondt end den tidligere? Altså, er der forskel på dem? Det ved jeg ikke. Så hvis der er nogle søde piger derude, der forstår min datter, eller kvinder for den sags skyld, må I meget gerne komme med en kommentar, fordi her står Brian altså fuldstændig magtesløs og uforstående over for, hvad der er, der sker inde i min datters krop. Så hvis I kan forklare mig, at der måske er forskel på menstruationsperioder, og nogen kan være mere grove og onde end andre, så må I meget gerne hjælpe mig med at forstå min datter, fordi det vil hjælpe både mig og min datter med at forstå min datter, eller hvad man nu siger. I ved, hvad jeg mener. Det håber jeg. Det forstår. Jeg håber, I forstår. Og til dem, der er så små, at de ikke har fået menstruation, spørg endelig jeres mor. Ja, det er bare sådan, så jeg ikke får en, der lige har fået menstruation, og så hun været på to menstruationsperioder, og de to vidt forskellige. Det kan jeg ligesom ikke tage som statistik. Jeg skal have sådan et gennemsnit. Min datter, hun har haft det, siden hun var 10. Det vil sige, at hun har haft det i 2 år. Jeg har ingen idé om, hvor meget sådan noget, det kan svinge. Så jeg skal gerne have en med noget erfaring. Og ellers så skal vi spørge en, der har noget erfaring. Okay, tak for det. Okay, godt. Jeg ved godt, det er en mærkelig ting at snakke om og sådan noget der, men det er en situation, jeg står i, og jeg forstår den, ikke? Så derfor vil jeg gerne have hjælp. Det vil ikke gøre mig noget overhovedet. Fordi så forstår jeg min datter og den situation, hun står i, hvis I forstår. Ja, det er en masse forståelser. Super-duper-duper-duper-duper. Godt. Jamen, så kører jeg ud og henter min pensionist, og så ser vi, hvad der sker. Hvad der ellers sker i løbet af i dag? Skal vi over tanken? Jeg står på en streg lige nu, eller der mangler en. Der mangler en streg. Den står ikke på en streg. Den mangler en streg. Så når vi er derover, så mangler vi nok 2 streger. Ja, skulle vi tage at gøre det, så? Eller skal vi gemme det til på mandag? Det ved jeg heller ikke. Det er ingenting. Jeg har bare. Vi prøver lige at køre med det der igen, indtil jeg har fået redigeret. Så jeg ligesom kan se, hvad der er, jeg har op imod. Jeg skal over. Nej, det ved jeg faktisk ikke. Jeg skal lige trykke en ny tur her for at starte sådan et større forsni. Godt. Så kan jeg tillade mig at sige, så kører vi over tanker. Jeg ved ikke, hvorfor jeg kigger lige på lyset. Lige lys. Jeg er ligesom en myg. De bliver også til... Nej, det ved jeg ikke. Insekter bliver tiltrukket af lys, ikke? Det er ikke kun mug, der gør det. Det gør de andre også. Ja. Så vi er på vej over. Vi er på vej til dig, Jule. Tænk nu stille, Brian. Jeg så gerne. Er det 52'eren, Aalborg station. Ser ikke en ski, fordi han er gravid. Han er en gammel hønnes. Det er ikke hans skyld. Det er bare sådan, han er født. Ja, vi kører over og tanker. Og jeg skal lade være med at klaske det lov. Jeg har sagt det til mig selv så mange gange har jeg sagt det. Men det er fredag, og det regner, og det er bare fedt. Fordi der kommer bare mere vand, så vi får en masse søer og en masse vandpytter at køre i. Det kan vi godt lide, det er fedt. Vi kan godt lide vandpytter. Vandpytter er fedt. Det gør vi. Vandpyt. Men jeg er faktisk ikke rigtig nogen af dem, som jeg har kørt i her for nylig. Ligesom om de tørt ind. Det synes jeg. Hold nu kæft, mand. Jeg sidder og snakker. God damme. Det synes jeg ikke er fedt, at vandpytterne de forsvinder. Jeg ved godt, det er et must, fordi ellers så markerne ødelagte og så videre. Og det der våde landskab, som der er derude, er jo heller ikke sådan det fedeste, det ved jeg da godt. Det er også godt. Jeg ved faktisk godt mange ting. Men altså, en ting er, hvad jeg synes, og en anden ting er, hvad jeg synes, hvad der er behov for. Ja. Jeg har lige en rendegraver her, der skal overhale. Så ved jeg ikke, om han kunne finde på at dreje ind ad den næste vej. Det ved jeg ikke. Det kunne han måske godt, fordi han har de der dimser der. Reflekser sat på skovlen. Ja, det kunne han nemlig gøre. Og hvorfor siger jeg så det? Det er fordi det kommunale materiale ting, det ligger derovre på den side der. Og jeg har kørt over bag ved ham over i min egen by her den anden dag, tror jeg nok. Der kørte han nemlig også ind på en materialegård. Så jeg tænker, han er på vej over til materialegården over i Haverslev. Tænker jeg. Jeg ved det ikke. Men det er mit bud. Og han drejede. Og han drejede, som jeg forudså. Så jeg synes, at det er et eller andet sted, jeg selv er lidt sej. Så undskyld mig, men det synes jeg er. Jeg synes, jeg er lidt sej. Okay, godt. Så. Okay, godt. Jamen, jeg har nu været over tanken. Jeg gik ikke rigtig at tanke mere, fordi der er ikke rigtig mere plads i tanken til at tanke mere. Så. Nu kører jeg hjem og så ser, hvordan min datter hun har det. Hvis hun har det super godt og står og danser på gulvet, så sparker ind i ansigtet. Får hun bare lige med sikkerhedsskoen. Boom! Lige facen.
Bang! Læg dig, barn! Gå ind i sengen og skam dig. Ja, men altså, man bliver jo lidt frustreret over, at børn de bare pjekker, ikke? Pjek, det skal de satanæme ikke, dog. Så skal de have en test på deres røv i. Og sådan er det ikke. Jeg er på vej over for at hente mine pensionister. Og mens jeg sidder her og tuller derude, ikke? Så bemærker jeg så, at radioen den er ikke rigtig tyr. Eller højtaleren ikke kører der. Så mens jeg sidder og tænker på det og på den og sådan noget, kommer jeg lige i tanke om det her. En af de andre grunde til, at jeg faktisk tog til ålderen, ud over den højtaler. Det var, at jeg skulle bruge noget salmiakspiritus. Og så jeg står derinde i Bauhaus og ved at investere det her salmiakspiritus. Det er der ikke noget problem i. Det kan man sagtens. Man skal bare finde det først. Og når man så har fundet det, så er det ikke noget problem. Situationen er bare den, at jeg tænker, at jeg gerne har en 5 liters dunk. Og den er jeg på vej til at gribe ud efter, i det jeg kommer til at kigge på en af de andre. Hvor der sådan ligesom er en 2,5 liters dunk. Og jeg kigger så prisen også. Ja, det var noget mystisk noget. Den sagde 159 kroner. 159, eller også så var det 169 kroner for en 5 liters dunk. Fair nok. Altså, ting koster, hvad ting koster. Men så er det så, at det ikke giver mening, når ting de koster, hvad ting de koster. Fordi den der 2,5 liters dunk der, den kostede 49 kroner. Og så kan jeg ikke lade være med at stå og lave et lille regnskab ind i mit lille bitte hoved, da jeg siger, der er noget galt her. For den samme pris af en 5 liters dunk, kan jeg faktisk få 7,5 liter. Og stadigvæk spare en 10'er. Der er jo noget galt. Det var i hvert fald det, jeg kom frem til. Og så fordi jeg er sådan lidt en flink flab. Jeg kunne også bare holde min mund, og så kunne vi alle sammen have købt 2,5 liters dunke. Og være godt tilfreds med det og sådan noget. Men jeg har også lidt... Altså, man må gerne hjælpe, hvor man kan, hvis det er. Altså, de har mange varer, de har mange ting, de... Og jeg forstår ikke, hvorfor sådan noget der, det kan gå galt. Altså, der må være et eller andet system inde i systemet, der siger... Bing, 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 bing. Der er noget galt her, der er noget galt her, der er noget galt. Du kan ikke lave den pris dyrere end et eller andet. Vel? Så jeg tager kontakt til nogle af de her folk, der står på sådan en bzz, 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 og kører op og ned og laver nogle ting og sager. Så siger jeg, goddag min herre, nu skal vi have. Jeg tager 2 af dem her, og jeg sparer stadigvæk 70 kroner. Jeg kunne også have, og jeg har en 5 liters derovre. Det er bare lige det, jeg siger. Jeg siger, jeg har taget 2 styks af den her, og jeg sparer 70 kroner. Jeg tror nok, at det var 59, så jeg sparer 60 kroner, ikke? Jeg tror nok, det var sådan, det var. Og så siger jeg, jamen det er også bare super godt, tak for det. Nej, prøv nu at høre, hvad jeg siger. I har en 5 liters dunk derovre til 159 kroner, og jeg kan tage 3 af dem her, stadigvæk spare en 10'er, og gå med 7 liter ud af butikken. Og så var der en af dem, der sagde, ja, men der er noget med priserne, og de er lidt forskellige en gang. Men nej, nu hører du overhovedet ikke efter, hvad jeg siger til dig, siger jeg så til ham. Du hører overhovedet ikke efter, hvad jeg siger. Jeg prøver lige igen. Jeg kan tage 3 af dem her, og stadigvæk spare en 10'er, og få 7,5 liter med mig, i stedet for at give 159, og kun få 5 liter med mig. Og så gik den også op for ham. Ja, jeg vil bare lige sige det, fordi jeg synes, jeg er en flink fyr. Det var det, nemlig så gjort dig. Vi kigger lige ind i det. Og hvis de så ikke kigger ind i det, så er det jo fint nok. Jeg ved så ikke, om det er alle Bauhaus-forretninger, det sådan er i hele landet, eller om de skriver ind til kontoret eller et eller andet. Men jeg fortalte så også, hvad gang det stod i, og hvad fag det stod i, kan jeg huske det? Var det gang 58? Ja, gang 58, fag 33. Jeg har det bare sådan lidt, når du opdager en fejl, og du har mulighed for at hjælpe nogen med at rette den fejl, så den fejl den ikke. Altså, sådan som man ikke snyder sig selv også. Men igen, jeg kan godt se det ind i at snyde sig selv, når det er. Altså, så er man jo dum nok til ikke at opdage fejlen, eller man er dum nok til et eller andet, jeg ved det ikke. Men jeg synes så bare en gang imellem, at høflighed og venlighed skal der også til. Det der med, at vi alle sammen er egoistiske og ligeglade med, altså, rauteres-agtige. Hvorfor skal vi det? Hvorfor skal vi ikke hjælpe den, der faktisk vælger at skaffe ting til os, så vi kan gå ned i en dansk butik og forhandle det? Hvorfor skal vi ikke være venlige mod dem? Det var bare lige en tanke og en anekdote fra det virkelige liv. Dem har vi jo faktisk... Det er faktisk, vi længe siden, vi har haft sådan en. Ups, så er det. Jeg har været så travlt optaget med alt det her regnvand her og vandhullekørsel. Det jeg også synes er meget fint. Og lige i øjeblikket på DR1, der inde på deres tv-app, der kan du finde Nattevagten under film. Det er godt nok længe siden, jeg har set den. Så jeg starter lige med at se den nu her, og noget så fortvistet med. Så nu har jeg set det meste af den. Jeg tror nok, der er en halv time tilbage. Og min datter, hun er sådan lidt... Altså, den er mega uhyggelig, far, på en fed måde, men den er ikke så uhyggelig, så jeg ikke tager at se den.
Men jeg skal lige se den færdig. Nej, du skal ikke. Det er mig, der sad og så den film. Du kom ind og satte dig og begyndte at se den også. Jeg sad og så den. Jeg skal se den færdig. Mm. Og der var hun lidt irriteret. Nattevagten, det er jo en tilbage fra 96 eller sådan et eller andet. Noget af 90 eller sådan et eller andet. Men en af de fedeste ting, jeg synes, der er med i den film. Der er mange stjerneskuespillere på den dag i dag. Og ham der Kim Bodnia for eksempel. Jeg var ikke klar over, han havde spillet med i den film. Det, som jeg overhovedet ikke klar over. Så den der, det var lidt af... Men han er god til at spille. Han er en god skuespiller. Men jeg vidste ikke, jeg troede faktisk, at han blev meget sen stjerneskuespiller. Men han har åbenbart været på længe. Ja, det ved jeg ikke. Jo, fordi Kim Bodnia i Kina spiser de... Nej, Kina spiser de hunden, er det ikke den? Han er... Og blinkende lygt. Jo, Kina spiser de hunden. Der er han jo, en helt anden... der har han jo en helt anden støbning og form og sådan noget. Der er han jo lidt rundere i det. Men han er stadigvæk fed. Nå, det var slet ikke det, vi snakkede om. Det var bare, at den har et fedt komplot. Og jeg har lige sat mig ned og startet med at se den. Og min datter vil også gerne se den færdig. Og det er en gammel film, så det er lidt fedt. Men jeg kan ikke huske den, så det var faktisk fedt at gense den. Jeg må sige, at DRTV har faktisk en masse fede film, der kommer sådan af og til, som godt kan betale sig at holde øje med. Det er der smidsen, man nok sagt, ja. Vandbød, ja, vandbød. Jeg var over efter pensionister, så vil jeg vist ikke sige mere, fordi jeg aner ikke, hvor lang tid jeg snakker, men det er nok over på omkring de 10 minutter. Okay. 9 minutter. Sådan, vi kører, vi spiller. Du ringer, vi spiller. Ja, det gør man. Jeg er færdig med en pensionister. Yes, sir. Og nu er jeg på vej over efter en tur, en fyr, jeg har kørt før. Over fra Astrup Skole. Så ham kører jeg lige over hende, for jeg har ikke fået noget at vide. Yberfyrsten, tror jeg ikke. Det sidste, der han har skrevet, det er Vebbestrup, 60 km zone nord for fotovogn i 60 km zone nord for Vebbestrup. Sådan, bumpar. Bumper. Bumper da bumper da bumper. Og så i Gistrup havde Sund landevej i en i hver retning. Så er de virkelig ude med. Hvad bød? Og der er ingen til at se mig, udover jer. Men I ved faktisk ingenting, fordi kameraet peger ikke den vej. Så der er ingen beviser på noget. Kør! Det er fredag, vi skal hjem, og vi skal holde weekend. Vi har ingen planer for weekenden, men det har jeg næste weekend. Men jeg ved ikke, om de er gode, de planer. Fordi den ene, det lyder lidt på druk, uden at vide, om det er druk. Det hedder fredagsbar, og det er Svante Brink, der holder. Og så er der inviteret et par stykker, og det er egentlig ikke voldsomt mange. Men jeg tror nu et eller andet sted godt, det kunne blive hyggeligt. Og der er mulighed for overnatning, hvis man skriver i god tid, eller skriver det en besked til ham, om at man gerne vil have overnatning. Så er spørgsmålet, om jeg skal gøre det, tør gøre det, kan gøre det, og lade min datter blive hjemme sammen med Wuff. Så tage ned og så hygge mig sammen med dem, der nu er dernede. Og så tage hjem om lørdagen efter en overnatning. Og så ikke lade det blive til alt for meget druk, men bare sådan til hygge. Sådan husbehov, du ved. Altså sidste gang, forrige gang, da der var Holst grillfest. Der synes jeg egentlig ikke, jeg var så beruset igen. Men den sidste grillfest, der havde jeg virkelig et tidspunkt omkring 2-3 stykker, fordi vi sad og drak Bailey og kørte shots, og vi gjorde dit og datten. Der gik det lige stærkt nok for mig. Der kunne jeg godt mærke, at der begyndte jeg... Wow. Det er længe siden, jeg var fuld. Damn. Det er længe siden. Jeg tænker... Jeg tænker et eller andet sted, at det nok skal gå. At det godt kan være sådan noget stille og roligt noget med en 10 stykker, og så over nat, og nat overnatning, og så, man skal også huske, at jeg kommer ned ret sent. Det starter klokken 15. Og så skal jeg hjem og redigere. Det skal være en vlog, hvilket jeg ikke tænker. Men det kan I få om mandagen, fordi normalt om mandagen, så får I ikke noget alligevel. Fordi vores dag er lidt for skudt. Så kan jeg redigere den søndag aften til mandag morgen. Mandag eftermiddag. Mandag noget. Det ved jeg ikke. Det er jo en del af fredagsvloggen faktisk. Som I plejer at få lørdag. Det skal jeg lige have tænkt over. Ikke fordi det skal være et stort dramatisk dilemma eller noget som helst. Men jeg vil bare gerne have styr på, hvordan og hvorledes jeg gør det. Fordi jeg kan ikke sidde og redigere nede hos Svante, mens jeg sidder der og drikker og hygger og fester og farver og badabadabadab. Eller hvad det nu er, vi skal. Altså det ved jeg ikke. Jeg har ikke været der før. Svante han sagde bare, han vil gerne, nu har han huset. Han vil gerne invitere indendøre. Så han har inviteret.
Og jeg ved ikke, hvem der kommer, hvor mange der kommer, og hvorfor de kommer, men der kommer nogen. Og det tænker jeg, det er cool. Jeg er fresh på at bakke op om ting og sager. Så hvis der er, og hvis mit datter så også giver plads og lov til det. Nu har jeg jo som sagt flyttet ned til mig, så det er ikke, jeg er ikke alene om at tage beslutningerne længere. Og det er ikke nok bare at ramme hendes weekender, eller hendes ikke-værende weekender. Så derfor så skal jeg nok lige spørge datteren, om hun er okay med. Fordi hey, hvad var det? I går aftes? Så sagde hun, nej far, jeg kan ikke være alene hjemme, jeg tør ikke. Hvad er det for noget ævel? Hvad fanden er det for noget ævel, barn? Du har sgu da været alene hjemme dengang, da jeg tog til, hvad var det, Fredericia? Kom hjem klokken 2 om natten. Der har hun da været hjemme i de mørke timer, inden ved at sove i min seng og have Kirsten og holde sig munter med og sådan noget. Altså, man kan ikke gå fra, altså, det føler jeg ikke, man kan. Altså, når man ligesom har været alene, så kan man være alene, og så er man bare alene, og så kan man være alene, og det er alene. Men der er mit barn lidt underlig. Igen. Weird, ne? Så den skal jeg lige have tænkt over, men jeg vil gerne lige skrive til Svante og sige, jeg tror godt, jeg er klar på en overnatning, hvis min datter giver plads til. Ikke lov, men plads til. Fordi hvis hun siger nej, jamen, så siger jeg, så tager jeg derned, men så kommer jeg hjem om aftenen i stedet for. Jeg tager afsted uanset hvad, tænker jeg. Bliver det bare knap så hyggeligt måske? Jeg ved det ikke. Jeg har ingen idé om det. Og jeg aner ikke, hvor tit og ofte det her fredagscafébar her, hvad var det? Fredagsbar, som er temaet, han har valgt at holde det under. Jamen, jeg er spændt på at se, hvad det er for noget. Hvad det kan blive til. Spørgsmålet er, om det skal blive noget stort, eller om han bare har plads til planen om at holde det på en lille spændende hyggeplan, hvor der er plads til alle dem, der bliver inviteret. Jeg ved det ikke. Jeg er oppe på Astrup Skole, så var jeg nok heller lige kigge ind der, og så se, om min dreng han er der. Jeg har åbenbart ikke den lille fyr i dag, som skal hentes klokken 14 op fra skibsstedet af. Så ham fyren, I ved nok, der godt kan lide musik, og godt kan lide ballet, og godt kan lide gang i den, og sådan noget ramachan og bang i den, og sådan noget der. Så jeg har fået en anden tur i stedet for et sæde. En 60 kroners tur over for Terndrup Frisøren. Normalt så plejer jeg at hente ham lidt over to. Jeg går ikke ud fra, at de skubber med turen i hvert fald. Der er nemlig samtidig, der skal han i aflastning, det vil sige, at han skal på... Jeg ved ikke, om det er den op i år, så han kommer på, men der er sådan et aflastningshus deroppe, hvor de tager en hel weekend, hvor det ikke er forældre, og det ikke er det er ikke venner, og det er ikke babysitterbelastning, aflastning og sådan noget. Det er en institution, hvor du kan få en plads weekend over, så forældrene kan få helt fri. Jeg tror, det er én gang om måneden eller sådan noget eller andet. Jeg tror, han skal derover i dag, fordi jeg skal ikke køre ham. Det var bare lige det, jeg vil sige, så kører jeg til Terndrup og henter en frisør i stedet for. Eller en person ved en frisør i stedet for. Jeg ved godt, jeg ikke spiller over på den her, men det er fordi, at jeg har en idé om, at jeg vil spille, når jeg træner døren derhjemme, for at irritere min der for fuld skrue. Og der er vist ikke ret meget batteri tilbage. Jeg ved ikke, hvor meget batteri der er tilbage, men jeg tror ikke, der er nok batteri til resten af dagen. Så det er lidt øv. Så jeg sparer på det, der er tilbage, og så bruger jeg det til det, og så sætter han til ladning, når jeg kommer ind. Så kan min datter få lov til at se på den. Fordi hun spurgte nemlig til den her den anden dag, da jeg sad og redigerede. Hvad er det, der hænger der? Hvad er det? Hvad er det for noget, det der? Og der hang den jo der. Det havde jeg ikke lige tænkt over, at hun har øjen for den slags. Så jeg sagde jo bare straks, det er en af børnene. Den hænger bare herop, så vi ligesom kan passe på, at den ikke falder rundt og vælter rundt i bussen og sådan noget. Jeg har ikke fortalt hende sandheden. Jeg er sådan en ond far. Men jeg er god til at være det. Jeg er god til at være ond far. Det er helt vildt. Altså, hvis der er noget, jeg er, så er det god til at være ond far. Ja. Så jeg tænker, der er den tur her, og så bliver det Skørping Skole bagefter. Men nu må vi se. Kan jo være, de ender på det hele lige pludselig. Midt i det hele. Kan være, de har skubbet så meget med tingene, at jeg bliver forsinket til Skørping Skole, på grund af, at jeg skal køre den lille fyr. Men de mener godt, jeg kan have den her tur ind imellem. Sådan kan de også godt finde på at være. Botnackers. Men jeg tænker det ikke, fordi tidsmæssigt kan jeg se, at det var, det 9 eller sådan noget andet, jeg skulle hente. 9 minutter over, jeg skal hente, og han skal som regel køres 10-11 minutter over eller sådan noget. Jeg tænker det ikke. Og så vil jeg lige sige, at det blæser helt vildt i dag. Jeg var faktisk bange for, jeg kørte i et strækning, i en sektion, jeg kørte på en vej, og vinden stod lige inde på siden. Jeg var faktisk bange for, at vi lige gjorde sådan her. Tilt. Men det gjorde vi ikke. Indtil videre, så har vi holdt os på alle fire. Alle fire. Indtil videre. Men det er bare et spørgsmål om 10, så går det ikke alt. Så går det ikke alt. Jep, jeg er ude at køre igen. Efter at have haft den her lille kunde nede for Terndrup. Jeg skal så en tur til Bælum. Jeg er åbenbart blevet kastebold lige i øjeblikket. Fra den ene tur til den nøje tur. Det er jeg bare slet ikke vant til på en fredag, så... Tje. Det er godt med noget forandring. Der sker noget nyt. Det er så fint. Så nu vil jeg sætte mig til at høre noget musik. Og så vil jeg køre over hen en lille skolepige. Jeg tror, det er en skolepige, fordi den hedder 16 år. Og den... Jeg ved ikke lige, hvor den befinder sig henne, men
jeg skal nok finde. Jeg har en adresse, og den kører vi efter. Og jeg vil sige, det blæser som sindssygt. Jeg skal ikke køre mere end 80, og så begynder den at skubbe rundt med mig. Og det er ikke glat oven i købet. Det er ikke glat. Jeg har lige en bil, der skal overhale, fordi jeg kan ikke køre særlig stærkt, når vinden den står lige på. Det kan jeg bare ikke. Vi er tilbage. Jeg ved ikke, hvor meget udrup jeg har her. Men jeg har forsøgt at lave lidt om på den. Jeg har forsøgt at ændre lidt på den. Igen har jeg ændret på vinklen. Og jeg håber stadigvæk, at vinklen den tæller lige så meget af bussen, som den gjorde før. Men. Jeg håber derimod så, at vi altså har den samme retning, ikke? Men bare knap så meget hovedrum, fordi jeg synes et eller andet sted, der var masser af hovedrum. Og jeg lader mærke til, at hvis jeg sad sådan her, så kunne jeg ikke se det. Så kunne jeg se en dyt. Så kunne jeg nærmest have halveret hovedet eller sådan noget. Jeg ved ikke lige, hvordan det her det er. Nu ser jeg også piller ved skærmen, så nu håber jeg ikke, at lave noget G-værk. Nok snak om det. Jeg er på vej over til mine skolebørn. Jeg kørte en pige fra en ungdomsskole på 16. Jeg vidste så ikke, det var en ungdomsskole, og jeg vidste ikke, der lå sådan noget der sådan et sted. Og hun kom ud før 10, så vi er faktisk i god tid, tror jeg. 48, siger den lige nu. Og jeg skal direkte op på storskolen og hente alle. Nu siger jeg alle. Jeg havde 4 i morges, og jeg havde 3 stop. Jeg har 3 mennesker og 3 stop. Det vil sige, at 2 af dem bor sammen. Spørgsmålet er, om han er ved at lave en lejeaftale, ligesom han gjorde i går. Hvor jeg fik det at vide i sidste øjeblik. Ikke fordi det gør mig noget. Overhovedet ikke. Det må han gerne. Han må så gerne. Det må man gerne. Det har jeg intet imod. Men det er bare det der med, at jeg vil egentlig gerne have noget at vide, så jeg ikke holder og venter på ham i 10-15 minutter. Altså, det er der for helvede der ingen grund til, vel? Giv da chaufføren besked, så chaufføren han ved, hvad han mister ud på, eller om der mangler nogen eller ikke mangler nogen. Jamen for helvede, man. For helvede, Bobby Olsen. Men jeg er på vej over på skolen for at hente mine elever. Jo, jeg tror, vi ses. Vi ses derhjemme. Min datter, hun siger højst sandsynligt, at jeg venter på sin far. Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke engang, hun giver at vente på ham. Men vi ses i hvert fald derhjemme, fordi vi kan også ses lige efter skolebørnene, men det er bare ikke det samme sted, som vi plejer, og inden jeg får set mig op, så er jeg hjemme. Så den tager vi bare til den tid. Vi ses senere! Okay, godt. Sådan der. Jeg er færdig med min skoletur, og klokken er 15:39. Jeg havde 3 børn, men det var det var dem, der sørgede for, at ruten er aller længst. Det er bare træls. Jeg er på vej hjem. Jeg skal hjem og holde weekend. Det bliver fedt. Jeg har planer om at genere min datter med noget høj musik, når jeg kommer ind døren på den derovre, og det batteri, der er tilbage. Og håber på, at hun bliver irriteret. Og så skal jeg holde weekend og sparke hende i ansigtet. Jeg er bare så ond. Det er fredag. Jeg har fredagshumør. Jeg tror, den ligger på en 7'er. Vi slapper af og putter den på en stille og rolig 7'er. Der sker ikke noget fantastisk som sådan, så derfor så kan vi godt nøjes med at bare kalde det en lille bitte 7'er. Så det gør vi. Vi kalder det en lille bitte 7'er. Yeah. Så jeg vil gerne hjem, og det skal gerne gå stærkt. Så jeg er den morgen, jeg er fløjen, og hjem i køjen. Nej, jeg skal ikke sove nu. Det kan godt lige vente lidt. Yeah. Jeg skal hjem og klippe og redigere, og så skal jeg hjem og se, hvad hunden og datteren de har gang i. Nu har de været alene i lige godt 4 timer. Øv meget godt. Hvordan overlever de det? Jeg ved det ikke. Jeg kom i larmende ind ad døren, og den der blev bruftet, og den blev lidt nervøs. Datteren, hun var sådan set lidt ligeglad. Hun lukkede bare døren, og så åbnede jeg døren, så satte jeg den op ad døren, tror jeg. Og så åbnede hun døren, og så stod hun og kiggede på mig, og så lukkede hun døren, og så åbnede hun døren, og så havde hun sin video klar, og så optog hun et stykke video af mig. Og så stod jeg bare der, det er fredag, og det var sådan set, det er bare det, jeg siger, det er galehus, det her. Så jeg var ikke, der skete ikke så meget andet. Jeg vil sætte mig ind og redigere. Det der, det er buffen hører sig med knoglen, og vi har madrester til aftensmad, så det er en total chilleren aften, det er fed. Jeg har registreret noget i den her uge. Hvis det fortsætter på den her måde, har jeg sådan, kan jeg nå at være færdig til omkring 6-tiden, nå at lave aftensmad, spise ikke så meget måske, og så har jeg stadigvæk 2 timer til og få trænet i. Jeg kommer måske først hjem 8:30 eller omkring 9:15, og så håber jeg, jeg håber på, at jeg kan finde en løsning på det, fordi jeg er ikke gået i gang endnu. Det derinde har jeg gået i stå, fordi at jeg, hvad fanden filmer jeg, det var? Jo, på grund af min sygdom, og så på grund af næseblod begyndte at fosse ud en gang imellem, og sådan, der er masser af undskyldninger. Og det er det værste af det hele, der skulle ikke have været nogen undskyldninger, der skulle ikke have været plads til undskyldninger. Undskyldninger skulle slet ikke have lov til, kraftig helvede, fuck nej, slutbrud. Det her er min fredag. Jeg ønsker dig en god weekend. Du ser først den her lørdag. Men god weekend til dig alligevel. Vi ses næste uge. Hold dig munter og hold den flyvende indtil da. Mit navn er Brian, og det her er den danske brumbas. Moin.